Æblehaven er et fantastisk sted. Og Æblehaven er jo et sted, hvor der foregår rigtig mange spændende ting. Æblehaven er stedet, hvor pensionister i Faxe Kommune mødes til fælles aktivitet og hygge. Så det passer til 60-2 eller sådan noget. Du er også velkommen til at kigge forbi og se de muligheder, der er. I Æblehaven har du mulighed for at dyrke dine interesser og kreativt bruge dine hænder. Her oser nemlig af masser af aktivitet og liv, og det at være fysisk til stede med andre er for mange med til at øge livskvaliteten i hverdagen. At se den der kombination og den måde, vi hjælper hinanden i Æblehaven, bundet sammen af de helt uundværlige ansatte, der er i Æblehaven, gør, at Æblehaven bliver til et helt specielt sted. Skal du så have chokolade med i? Chokolade? Det er ikke kun de ansatte, der er med til at skabe de gode rammer i Æblehaven. Også frivillige er med til at gøre en kæmpe indsats. Det er altid frivillige, der står som instruktør på de her aktivitetsår. Så frivillige, det er en meget vigtig bestanddel af Æblehaven. Der er masser af aktiviteter, og der kommer hele tiden nye til. En af dem er for eksempel stenslibning. Stenslibning er oprindeligt et hold, hvor vi laver strandsten til smykkesten. Altså vi går ud på stranden og samler flotte sten op og sliber og polerer på dem, så de bliver endnu flottere. Der er 14 i alt, der kommer her og leger med sten. Jeg synes ikke, det kan være mere positivt. I Æblehaven har du også mulighed for at lære en masse om IT. Jeg er pensionist og kan godt lide at have noget at lave, og så interesserer internettet mig og EDB. For selvom man er kommet op i årene, er internettet og e-mails spændende for mange. Og synes jeg, at det er sjovt at lære andre folk det også. Også det, at man kan skrive med sine børn og børnebørn via nettet, er en ny oplevelse for de fleste. De er meget interesserede i at lære noget. Er det en almindelig portion, Lene? Noget af det, som også er spændende og godt, og som jo egentlig er Æblehavens hjerte, det er, at vi har et køkken og café, som sådan set binder hele Æblehaven sammen. Mange af de borgere, der kommer her, det er borgere, som er kommer til en aktivitet, som så også spiser her. Æblehaven er også stedet med mange traditioner. Så husk navnet op for oven. En af dem er den årlige kartoffeldag, hvor man mødes til fest og sang, krydret med nye kartofler. En dejlig drøm at bære. Giv mig dit hjerte, så lover jeg dig forduet igen. En anden stor tradition er Æblehavens bankospil. Skal du vinde noget i dag? Det plejer du jo at gøre. 63. 77. Det er så hyggeligt. Ja, når man er alene, så er det jo meget rart at have et sted at komme ind. 56. I Æblehaven foregår næsten alle aktiviteter indenfor. Derfor er det også vigtigt, at vi kan komme udenfor og udfordre den danske natur i alt slags vejr, blandt andet på vores cykelhold. Når jeg hører nogle af vores borgere sige, jeg kan ikke undvære Æblehaven, eller Æblehaven er mit liv, så tænker jeg, at så gør vi en fantastisk stor positiv forskel, som alle i Faxe Kommune kan være rigtig glade for. Skål, det er en billig lang ende. Ja. Skål.